Nej, men det mener jeg. Kildebakken 28. Kildebakken 28. Vi siger bare det. Det gør vi bare. Hallo, Pat. Prøv lige at komme her. Jeg ringer noget andet. Er han stiv, ham færdig, eller hvad? Lidt. Prøv lige at... Det ringer, når vi kører færdig. Ja. Ej, jeg tror helt seriøst, I forlod mig mega mange timer. Hvad? I forlod mig mega mange timer. Kom. Okay, Palle, hvis du slår af, så smadrer jeg dig. Smadrer du. Og hvis jeg har, ikke? Og Kristus, så meget, ikke? Nå, okay. Jeg er bange, at jeg har det bryde med her, ikke? Nå, det er dejligt. Du er ordentligt stiv. Jeg har aldrig set så stiv før. Hvor meget drukket dag? Jeg tror, du så meget. Nå, ja, det er fint. Det er jo ikke fordi, det er mig, der er noget med det her. Jeg kan også tage tjekke på, at du er super meget igennem. Okay, bror. Hvis jeg havde briller, så er det smadret i manden. Fuck, det er lort, man! Mega smadret, ja. Jeg siger bare mega smadret. Okay.